Tager den bedste. TBSD. Gør den om igen. 3, 2, 1. TBT står for Tall Buff Tan. At ligge rappers ned, det er bare en van. Står og spytter til Grandmaster Flash, så kald mig Bernstein, for jeg har masser af cash. Det er anti-3K, battle mig er tarvelig. Jeg har så god swag, at man skulle tro, det var arveligt. Men share stil er forældet ligesom Barnaby. Har også for Queen den helt knæhøje kaststil. Det er Mr. Michael eller Mr. Fantastic. Stan Squabs svar på Rick Astley. Så jeg er bare cool i dag. Jeg er bare utilfreds. Konklusion af battler. I har rubet min ass. Fetty Chuck, chill out. Jeg setup er pissetrist. En langsom gennemgang af Danmark siden 1980. Når er priserne og fører sig uroligt, så dropper jeg bare en fjersionær politik. Det niggeren i slæden, god stil er min hobby. Bedre til rap end Camilla til aerobic. Min rap er noget, som man kan føle. Vi er Queen, det er tættest, de kommer på aeroløl. Jeg er bedre kendt som The Hofmeister. Dagen består i at kusse rundt i Night Rider. Yeah, Kiss, det er så dumt, det er så latterligt. Og jeg casher ind, mens I leder efter en skyggepris. Okay, så tager vi lige hurtigt vores diss vers.